Velkommen tilbage til Kongerne af Premier League, mine damer og herrer. Og lad os selvfølgelig bare lige starte med at adressere, at jeg er selvfølgelig ked af, at der er gået nærmest 2 uger eller sådan noget, inden at en ny episode er kommet op. Bare lige for at sige kort, for det er jo egentlig sjovt nok, bare fordi jeg er ved at tage en uddannelse ved siden af, at jeg stadig laver YouTube. Så jeg har ikke rigtig haft særlig meget tid til at lave videoer, og når jeg endelig har, jamen så har jeg jo lavet for eksempel noget Foot Champions eller sådan noget, som har været lidt mere relevant at få ud på et specifikt tidspunkt, hvor den her serie her kan man altid uploade sådan lidt, når man føler for det, så det er meget ked af. Jeg håber selvfølgelig på at kunne være lidt mere consistent med den i fremtiden, men lad os ikke spille mere tid på det, lad os endelig bare komme i gang. Nu har vi trods alt ventet på det i lang tid, og hvilken kamp vi starter ud med det her, mine damer og herrer. Vi har vores allerførste Premier League kamp i den her sæson, som er mod Liverpool, og altså, der er ikke så meget at komme efter her. Vi har selvfølgelig også noget transfers, der måske skal kigges på i løbet af episoden her, men skal vi ikke bare lige starte med at få spillet den her kamp? Og vi kommer til at line up på følgende måde, mine damer og herrer. Vi kører med Robert Sanchez på kassen. Forsvaret består altså af Reece James, Fofana, Silva og Chilwell. På midtbanen, der har vi Caicedo, Enzo Fernandez, Conor Gallagher, og vores fronttrio er altså Raheem Sterling, Nkunku og selvfølgelig nyindkøbet, der får Premier League debut her. Det er Vinicius Junior. Jeg glæder mig rigtig meget. Vi spiller på verdensklasse igen. Ser på, om vi skal skifte niveauet på et eller andet tidspunkt, men for nu, så bliver det sådan her, så skal vi ikke bare komme i gang. Liverpool her, der er ved at skabe en første chance. Det var tæt på, de kom tidligt foran. Okay, de spiller eddermame godt, Liverpool. Hold kæft, det går stærkt. Jeg bliver fuldstændig sat der. Mega, mega heldigt, vi ikke kommer bagud 1-0 allerede her, mand. Oh my god, hvordan får vi ikke fat på den der? Come on. Oh my god, hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt. Fair play, de ligger pres på for start Liverpool her. Det er ikke ufortjent, de kommer foran. Men hvordan kom de igennem på den der ved, at min spiller først takler bolden, og så bagefter ikke takler bolden? Altså, I'm sorry, det der, det var fuldstændig til grin. Den skal vi lige have igen. Hvad? Altså, hvordan? Hvordan? Det er godt lavet. Ja, det er så godt spillet. Come on, hvem har vi på midten? Vi har en Kunku. Come on. Okay, men fint, vi får krævet en chance her. Det var jeg faktisk meget glad for, at vi gjorde, fordi vi er blevet kørt over indtil videre. Godt taklet det her, en Kunku. Og der er vel bare kurs direkte mod mål. 1-1 mod keeps. Og så skal den være der. Come on, det er så vigtigt det der. Dejligt, vi kommer tilbage igen. Først får skabt en chance her, og så endelig får puttet den i kassen. En Kunku med sit første mål forhåbentlig af rigtig, rigtig mange. Det er en spark til Liverpool her i 2. minuts overtid. Det skulle virkelig gå under, hvis de går ind og scorer her. Robert Sanchez kommer først på den. Og vi er simpelthen stadig i gang. Altså, what the... Okay, der var offside der. Thank God. Jeg skulle lige til at sige, hvordan er vi stadig i gang med det i sådan 3. minuts overtid. Men fair nok. I det her ved halvleg, og vi er kommet godt igen efter den forfærdelige start, for at sige det helt ærligt, så det er jo altid noget. Så lad os håbe, vi kan fortsætte i anden halvleg. Stærkt Enzo. Vinicius Junior finder en Kunku, og så er der motorvej. Come on, en Kunku mod Alisson. Højre skår i den, den sidder der. Hvor er det fucking vigtigt, det der. Vi kommer foran første gang i kampen. Anden halvleg her. Nkunku, han fortsætter med at smadre igennem Vinicius Junior med en lækker assist også. Og det er godt lavet. Dang. Oh my god. hvad er det for nogle mål, vi lukker ind? Altså, vi skal svede for at score et godt mål. Liverpool skal bare lave et indlæg. Altså, ej, den må aldrig gå ind. Nej, hvor er det håbløst. Hvor er det håbløst målmandsspil af Robert Sanchez, det der. Altså, hvad laver han? Enzo. Med afslutningen udefra powershotet, det er okay. Det er okay for testet keeps. Oj, han er fri, Enzo Fernandez. Okay, come on. 87 minutter. 1-1. Ej, det er han ikke helt alligevel. Vi finder en Raheem Sterling her. Der skal være mål. Come on. Og det er der også. Hvor er det så utroligt vigtigt, det der, mine damer og herrer. Hold nu op. Jeg laver ikke sjov. Siden Liverpool siden vi havde den her ene chance her, med, hvor vi skød ud fra med Enzo Fernandez, hvor vi havde, det var sådan en powershot ud fra. Siden den ene chance,
efter hvad var det 60 minutter, der har bolden ikke været ude at spille. Eller ikke sjovt, Liverpool har haft bolden nærmest uafbrudt lige siden. De har kørt den rundt i, ja, in-game minutter, cirka 20 minutter straight. Endelig får vi fat på bolden. Laver et kontra her. Fantastisk lavet af Enzo Fernandes. Lægger den ind til Raheem Sterling og gør det til 3-2 i de døende minutter. Og ja, siden bolden ikke er ude at spille, så heller ikke kunne lave nogle udskiftninger. Så lad os da også lige hurtigt få gjort det. Og har man egentlig stadigvæk 5 udskiftninger? Fordi altså, så er det vel bare at få smidt alle dem ind, som vi kan. Altså, eller hvad? Vi har. Okay, ved du hvad? Ja, bror, vi ønsker at gøre det. For alle vores udskifter i spil. Nej, det kan vi så. Jo, 5. Jo, vi har 5 udskiftninger. Okay, perfekt. Jeg tror bare lige, vi gør sådan her i stedet for så. There we go. Og så bliver der altså fløjtet af lige bag efter. Vi tager første sejr i den her sæson. En fuldstændig vanvittig, hæsblæsende sæson åbner. Men 3 point på kontoen, ikke desto mindre. Og altså, der må jeg bare sige, Nkunku, fantastisk debut. Enzo var kanon. Vinicius Junior gør det okay. Og egentlig generelt er jeg bare mega tilfreds med holdet. Lige på nær Robert Sanchez. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det for et drop, han lavede ved 2-2-målet? Altså, hvad foregår der? Vi har lige hurtigt nogle få transfer-ting, der skal kigges på. Først og fremmest er der nogle forhandlinger mellem Orlando City og Dylan Williams, der brudt sammen. Wait, var det ikke det? Okay, nu er det efterhånden tid, som jeg har optaget, så jeg kan ikke rigtig huske det. Men jeg sværger, det var ham her, som er blevet blevet lånt så sådan 5-6 gange eller sådan noget. Og alle gangene er forhandlingerne brudt sammen. Det skal jeg lige have taget et kig på. Vi har Napoli, der har budt på Thiago Silva. Den kommer vi til at sige nej til med det samme. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Og så var der, Dylan Williams her, hedder han. Ja, prøv lige at se. Altså alle de bud, der har været. Der har været flere bud over dem her, så vidt jeg husker. Vi har altså endnu en her. Real Salt Lake. Altså, det er legit bare amerikanske hold, der forsøger at lege ham. Og så hver gang jeg siger ja, så er jeg altid sådan, nej, det gider vi ikke alligevel. What the fuck? Jeg tænker samtidig også, lad os lige selv få kigget på nogle transfers egentlig, fordi jeg sidder og tænker lidt, vores midtbane er faktisk en lille smule sådan smalt, kan man sige. Ja, så hvis, ja, det modsatte er bredt. Vi har ikke så meget bredde på midtbane, det jeg prøver på at sige. Så jeg prøver at kigge på lidt forskellige midtbanespillere, og jeg har fundet Marcos Llorente, siger jeg, som man ikke ved, om det er. Marcos Llorente fra Atletico Madrid, som først og fremmest kan spille mange forskellige positioner. Højre midt, center midt og højre back. Så er han okay billig, og han er egentlig en meget fin spiller, så jeg tænker, vi prøver at se, om vi kan få købt ham. Lad os se ud med et bud på 40 millioner. Er det et skambud? Vi prøver at se, hvad de siger til det. De vil simpelthen, what the hell? De vil have, hvad? De vil have 32 mil og Body of Shield. Det kan I godt droppe. Altså, så lad os i stedet for sige 45 mil. De skal ikke i nærheden af at have nogle af vores spillere og så mange penge ved siden af. Altså, hvad mener de? Det er det rimeligt. Okay, tak. Hvad? Brother, de var ved at fuldstændig scam os. Simeone, hvad tror han det her det er? Han kan godt droppe det. 45 mil fra Marcos Llorente. Nu snakker vi. Så vi sidder her og er ved at forhandle en kontrakt med Marcos Llorente. Vi er indtil videre blevet enige om, at han skal have en nøglespillerrolle i truppen. Kontraktlængde på 3 år. Ingen frikøbsklausul, og vi byder ham 100.000 i løn. Lad os se, hvad de siger til det. Please, hold da kæft. Okay, de vil simpelthen have en 135.000. Wow. Kan vi prøve lige at komme med et modbud her? Vi giver ham lidt højere løn, vi giver ham 150.000. Til gengæld en væsentlig lavere transferbonus. Og han skal også spille lidt flere kampe end bare 5 for at få den bonus. Lad os prøve at se, hvad vi siger til det. Og det vil faktisk være ganske forfærdeligt, hvis vi lige pludselig ikke får lukket den her deal. Oh my god, okay, thank god. Oh wow, det havde jeg ikke regnet med, at skulle være så besværligt at få handlet en transfer hjem for ham. Hold da kæft. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har haft det så svært ved at skrive kontrakt med en spiller, men here we are. 150.000 synes jeg stadig er en fin løn, han får. Den der transfermål der på 1,2 mil, der er sådan fuck af. 500.000, det kan vi gå med til. Og så samtidig 10 kampe for at få den her bonus også. Det kan jeg lige leve med i hvert fald. Men om ikke andet, mine damer og herrer, så har vi ham altså her. Marcos Llorente. Er der nogen, der kan hjælpe med, hvorfor han står på en forkert position? Jeg ved godt, hans normale position står som højre midt. Men altså, der står hans alternative positioner er center midt og højre back. Så jeg kan ikke helt forstå, hvorfor.
Der står han af forkert position, når han virkelig skal spille den position. Det er måske nogen af jer, der kan hjælpe med. Det synes jeg giver ingen mening overhovedet. Sådan er det. Vi har ham ind på holdkortet her, og han er en opgradering på Conor Gallagher. Det kan vi jo hurtigt blive enige om. Men med det sagt, så lad os da bare komme ind i vores anden kamp i den her sæson. Og jeg synes, det er fedt, at vi ind i spillet her, ligesom man plejede at gøre førhen, så følger vi faktisk det kampprogram, der også er lagt i virkeligheden. Så ligesom i virkeligheden starter vi ud med at møde Liverpool i den første kamp, og så møder vi West Ham i den efterfølgende kamp. Prøv lige at kigge her. West Ham faktisk kommet bedst fra start. En målforskel på 3. Vandt altså 4-1 i deres første kamp, kan vi se. Jeg ligger derfor på en første plads. Så to hold, der kommet godt fra start denne sæson. Lad os se, hvad det kan blive til. Og holdstillingen, den ser således ud her. Vi kører med Robert Sanchez på kassen igen, så kører vi Reece James, Ben Chilwell, Fofana og Badiashile ned i forsvaret den her gang, fordi, Thiago Silva, han var faktisk blevet en lille smule træt. Så vi starter med Badiashile i stedet for ham. Så kører vi Caicedo, Enzo Fernandes og altså Marcos Llorente på midtbanen, der får sin debut. Frontræven, selvfølgelig Vinicius Jr., Nkunku og Raheem Sterling. Godt kæmpet det her, faktisk. Oj, hvor er vi fri her med Raheem Sterling. Come on, man. What a goal. Rigtig, rigtig godt kæmpet af Enzo Fernandes. Får lige præcis fedt igennem. Vi er en lille smule heldige med det, men det skal der også være til. Det skal der også være til en gang imellem i hvert fald. Men til gengæld opspillet bagefter er simpelthen sublim. Vi får den lige igen her. Hurtigt, videre, direkte. Og var det Marcos Llorente eller nej? Jeg tror faktisk, det var Enzo Fernandes. Enzo Fernandes med assisten. Og Raheem Sterling her, selvfølgelig. Selvfølgelig, så sætter han lige, hvor den skal. Hvordan er der ikke offside der? Hvordan fuck er der ikke offside der? I'm so sorry, men det er jo det sidste ring. Den skal vi lige have igen, den der. Jeg trækker jo legit offside'en ved at gå foran med... Jeg går foran med Fofana. Og så vælger Reece James at sige, lad os lige følge med spillerne, i stedet for mig spille ham offside. Hvad fuck er det der, altså? Kom så, Nkunku. Finder Vinicius Junior. Oh my god, hvor er det godt sparket ind. Thank god, Vinicius. Der er lidt verdensklasse over ham. Det vidste vi alle sammen godt, og han viser det her. Kommer hurtigt på 2-1 igen. Super, super vigtigt modsvar, vi får lavet. Der er faktisk en god mulighed her til Nkunku, hvis han kommer først på den. Det gør han. Hvem har vi med? Vi har Marcos Llorente. Lægger den af til Caicedo. Afslutningen ud fra, det er godt sparket, godt taget Areola også, så bliver der vel flyttet til halvleg her. 2-1 til os, super, super fint, og vi bliver ved med at presse på, selvom vi, basically bliver totalt robbed af EA med det mål, de scorer til 1-1 West Ham der, så det er fint, at vi ikke lægger os ned, vi kører bare igennem. Er det så vigtigt, det der Enzo, hvor er det fantastisk pres, vi får lagt. Kan vi lige lægge en side til Nkunku, det kan vi da. Og så bliver der altså scoret til 3-1. Og det var ikke Nkunku, det var simpelthen Raheem Sterling. Hvad laver, hvor var Nkunku henne i det der angreb der? Jeg tænkte, det skal være Nkunku, der står foran. Han stod simpelthen hvad på kanten af feltet, han står bag Raheem Sterling. Okay, det er bare Sterling, der tager det gode løb i stedet for. Det er så godt lavet det her. Enzo Fernandes med et højt pres ligger den lige til siden til Sterling, der simpelthen bare smadrer den op i nettaget. Det er klasse, det der. Ja, tak. Come on, Vinicius. Det var meget heldigt. Okay. Hvad foregår der lige pludselig? Out of nowhere, så scorer vi bare på alt, vi kræver. I første halvleg var det meget, meget tight. Lige pludselig, så har vi så ikke nogen problemer med at score mål. Jeg ved ikke lige, hvor det kom fra. Vi er så vanvittigt heldige, skal det også lige siges. Og vi laver selvfølgelig lige dansen. Come on, han kender dansen. Let's go, Vinicius. Men ja, lad os lige få den igen her, for det er selvfølgelig fint lagt af og så videre. Men det er et mirakel, at Aguirre ikke får fat på bolden der. Men sådan er det. Vi klager ikke. Lad os få lavet nogle udskiftninger, ligesom vi gjorde sidst. Lad os bare prøve. Lad os bare få hjernet samtlige spillere ind her. Llorente kan godt lige få lov til at spille resten af kampen. Nu er det trods alt hans debut, men ellers, altså legit, vi kører bare så mange udskiftninger som overhovedet muligt. Og det er faktisk lige før, hvis vi har 5 udskiftninger, vi har kun brugt 4 af dem, ikke? Ja, så kan vi vel faktisk give Lavia sin debut. Det gør vi sgu. Oh my god, okay, det er en god chance. Det er fint, fint. Vi lige får set, at Robert Sanchez også var vågen nede i vores mål. Åh,
Og igen, wow, det er fornemt. Det er simpelthen fornemt. Heldigvis er det 4-2, der står, så vi skal ikke være alt for bange for at smide den her. Men hvor er det utroligt nemt på de indlæg der. Altså, de det, altså selv AI, selv computeren, er meta, fucking meta-rat, der bare kører ned til baglinjen. Simpelthen er for dårligt forsvaret der. Og wow, hvordan, altså, I'm sorry, hvordan kan du stå så fri? Altså, der må jeg bare sige, det giver jo ingen mening, at Buddy Hield kan stå og kigge på ham inde i feltet og bare tænke, det gør ham ikke op. Altså, hvad skal jeg gøre anderledes for at forsvare mod det der? Det forstår jeg ikke. Sidste mulighed her til West Ham bliver det nok. Får den taklet i første omgang. Får den igennem alligevel. What the hell? Nah, okay, skyder på mål. Går langt over, og 4-2 vinder vi altså her. 4-2 mod West Ham i anden kamp den her sæson. Igen lukker vi 2 mål. Vi lukker 4 mål ind på 2 kampe nu. Det er meget bekymrende, men vi scorer trods alt stadig målene. Det er jo så 7 mål på 2 kampe, hvilket jo heller ikke er helt, helt skidt. Men ja, lad os lige prøve at kigge på præstationerne en gang. Vinicius Junior med 2 basser. Raheem Sterling med 2 basser. Og så henholdsvis, hvem var det? Nkunku, Enzo Fernandes. Marcus Llorente med et assist også i første kamp, nice, og Ben Chilwell også fik et assist, så det ser jo ikke helt dumt ud, det der. 4-2 vinder vi altså her. Vi har lidt opdateringer her. Først og fremmest er Liverpool interesseret i at købe Malo Gusto. ellers tak, det kommer ikke til at ske. Til gengæld så ligner det endelig, mine damer og herrer, Real Salt Lake er vi nået til enighed omkring med at leje Dylan Williams ud på et enkelt års lejeophold. Lad os acceptere det, og lad os se, om vi endelig ikke langt om længe, han rent faktisk kan få ham lånt ud. Og med det sagt, så har vi altså næste kamp her, mine damer og herrer, hvor jeg samtidig må sige, at jeg er nødt til at slutte episoden her. Vi har Derby, Carabao, Koppen selvfølgelig. Det er en af vores eneste chancer for at finde en trofæ i denne sæson, nu hvor vi ikke er med i noget europæisk, så det vil selvfølgelig komme til at gå meget op i. Men ja, jeg nøjes lige med at spille 2 kampe den episode, først og fremmest fordi jeg optager lidt ting på dagen, jeg vil gerne have den ud i dag, så I skal vente længere. Og den anden ting, det er, at der er selvfølgelig også noget transfer og så videre. Som altid, når vi går over til at transfervinduet er slut, så begynder jeg at spille lidt flere kampe, måske en 3-4 per episode, måske helt op til 6, alt efter hvordan det lige kommer til at se ud. Så ja, det skal vi nok gøre på senere tidspunkt. Vi nøjes med 2 kampe den her sæson, eller den episode her, for at sige 2 kampe mod henholdsvis Liverpool og West Ham, overstået med sejre i begge 2, så det tegner jo rigtig, rigtig godt indtil videre. Men ja, mine damer og herrer, det var det for den her video her. And I can see, and tak for at I med alle sammen. Håber selvfølgelig, at næste episode af Conor Premier League ikke kommer ud om så lang tid igen. Beklager, at jeg skulle vente så lang tid, men sådan er det. Håber I selvfølgelig vil kigge med fremadrettet stadigvæk, så jeg kan sige en tak for jer alle sammen. Peace out.